1980 til år 2000 blev der årligt ryddet 3-4 gange Danmarks areal af de tropiske skove. Dyrearter forsvinder. Vi er dybt afhængige af den biodiversitet, der findes i vores natur. Næsten en femtedel af den globale CO2-udledning, der er menneskeskabt, kommer fra afbrænding af regnskov. Det oprindelige folk mister deres sted at bo. I 80'erne blev en gruppe biologistuderende i Aarhus opmærksomme på den massive skovudlæggelse. Den generelle uvidenhed om noget, som samtidig var et stort miljøproblem, det var noget, vi var nødt til at gøre noget ved. De startede derfor foreningen Regnskovsgruppen. Man kalder den den sjette store uddøen, og den er altså menneskeskabt. I denne serie af fire film tager vi et tilbageblik i foreningens historie og sætter fokus på verdens skov. I denne film møder vi drivkraften bag verdens skove, nemlig de frivillige. Det vi skal nu, det er, at vi skal male ansigtsmaling for børn, der er kommet til udstillingen Skoven i din lomme. De frivillige varetager en lang række funktioner og ansvarsområder. Det kan betyde, at man kommer ind og laver ansigtsmaling og fortæller folk om organisationen, men det kan også betyde, at man laver politisk arbejde, simpelthen taler med politikere om vores natur- og skovpolitik og import af ulovligt træ. Der er mange som Rebecca i verdens skove. Uanset hvilken baggrund man har, kan man få udfordringer og ansvarsområder, der stemmer overens med de interesser og fokus, man har. Det, jeg har fået ud af at være hos verdens skove, har handlet rigtig meget om for mig at arbejde med procesudvikling og blive bedre til og mere erfaring i at facilitere forskellige processer. Der er ingen tvivl om, at de frivillige hos verdens skove brænder for sagen. Men det er vigtigt med tålmodighed, for nogle af projekterne kan strække sig over mange år. Hvis den støtte, vi giver, skal fungere i lang tid, så bliver vi også nødt til at bruge rigtig lang tid på at gøre et ordentligt stykke arbejde. Men det slår ikke Naja ud. Jeg synes ikke, det gør noget, at der går noget tid, før resultaterne kommer, hvis det betyder, at de rent faktisk kommer. Og det er jo det, der er det vigtigste. For mig er det faktisk noget af det, der hjælper mig med at holde mig engageret. Altså det der med, at jeg kan tænke på, at måske har det her en stor effekt om noget tid. Tilbage i Rundetårn er dagens resultater klare. 10-årige Valdemar er rigtig glad for dagens arrangement. Jeg skal lave et armbånd, og så skal jeg males, men det er lidt svært at vælge. Og det er til min mor. Det er mor. Tak. Det er for junglen. Det er junglen til. Ja, junglen kom til Rundetårn. Både børnene, deres forældre og de frivillige har haft en pragtfuld dag. Det har været så dejligt. Hyggeligt. Jeg har mødt en masse glade børn, som har fortalt om skoven. Var du en af dem, der købte et regnskovscertifikat, så kan det blive dig, der vinder en rejse til den skov i Costa Rica, som du har været med til at bevare. Klik på billedet og deltag i konkurrencen. Eller klik her for at se kampagnefilmen Hvor blev du af?